Motivationen for at snakke om kryptografi er situationen mellem Alice og Bob. To kærester, der gerne vil udveksle hemmelige informationer om deres næste stævnemøde. Man forestiller sig, at de kun har en usikker kanal at kommunikere over, hvor enhver har mulighed for at se det, der bliver sagt på den her kanal. Men Alice og Bob har mødtes inden for at udveksle nogle hemmelige nøgler, som de bruger til at kryptere de beskeder, som de sender. Vi er altså givet en besked, som vi er interesseret i at sende, og så er vi givet en funktion, som krypterer den her besked under nøglen K. Så når vi krypterer beskeden under EK, så får vi en eller anden såkaldt ciphertekst ud af det. Og når vi så dekrypterer den under den samme nøgle K, så kommer vi tilbage til den oprindelige besked M. Det her det er et symmetrisk kryptosystem, i det nøglen til at kryptere og nøglen til at dekryptere er den samme. Pointen er så, at A og B inden den her kommunikation har mødtes i virkeligheden og har udvekslet sådan en krypteringsnøgle K her, således at A kan sende krypteret besked til Bob. Vi snakker naturligvis i kryptografi om angreb på det her kryptosystem, og et af de simpleste angreb, vi snakker om, det er exhaustive key search. Det drejer sig om, at man givet en eller anden ciphertekst C, forsøger at dekryptere den under enhver nøgle K. Så lad os sige, at vi prøver at dekryptere under K-mærke, men det vil give os en eller anden M-mærke. En cracker kan så prøve at spørge sig selv, om det her M-mærke det er noget, som kunne være vores oprindelige plaintekst M. For eksempel ved at kigge på, om det her det giver mening, at det er en besked, der er skrevet i et eller andet naturligt sprog, eller den for eksempel er i et HTML-format, hvis det er det, man forventer. Det vil så være sådan, at i de fleste kryptosystemer, der er man ikke fuldstændig sikret mod den her form for angreb, hvor vi bare prøver alle nøgler, men vi forsøger altid at gøre nøglerummet så stort, at det her det i praksis er umuligt at gøre på konventionel hardware. Men det er altså det, vi kalder for exhaustive key search. Lad mig introducere et af de simpleste symmetriske kryptosystemer, der hedder the one-time pad. I one-time pad, der er den måde, vi krypterer en besked på, det er ved at XOR den med vores nøgle, tilsvarende for at dekryptere en ciphertekst, XOR med samme nøgle. Nøglen skal altså være bitvis lige så lang som beskeden, og det er det her, der gør one-time pad lidt upraktisk. Fordi man kan sige, at hvis du har mulighed for at overføre så meget nøglemateriale som hele din besked, jamen hvorfor kunne du så ikke bare i samme ombæring overføre den besked, du vil overføre? Men alligevel er det interessant at se på, hvorledes at det her system er sikkert, og det gør vi jo ved at se, en cracker er jo så givet enhver bit i en ciphertekst, så CI. Og vi spørger så os selv, om den i'te bit i vores nøgle kunne være KI. Det er sådan, at vores nøgle er valgt uniformt tilfældigt mellem 0 og 1, og alle bitsene er valgt uafhængigt af hinanden. Det betyder, at når vi prøver at dekryptere, hvor vi vælger KI til vores nøgle, jamen, så kan den her bit være 0 med 50% sandsynlighed, og den kan være 1 med 50% sandsynlighed. Og det her det er altså et argument for, hvorfor vi givet enhver nøgle ikke rigtig kan sige noget, om det her det er en god nøgle eller ej. Fordi det er fuldstændig tilfældigt, det der kommer ud, når vi vælger nøglen uniformt tilfældigt. En mere praktisk algoritme, som er implementeret i meget IBM-hardware, det er DES. En amerikansk standard. Så DES det er en gammel standard, hvor vi har 56-bit nøgler og 64-bit blokke. Det kommer jeg lige ind på med et øjeblik. Men pointen er, at
de her 56 bit er altså alt for få, fordi det betyder, at antallet af nøgler er kun 2 i 56. Og det betyder altså, at vi rent faktisk i praksis kan gå ind og lave exhaustive key search for at dekryptere en ciphertekst, og så finde ud af, hvad det er for en plaintekst, der giver mest mening. Det her med bloklængden, det snakker man om, fordi DES er en såkaldt blokcipher. Det betyder altså, at hvis du er givet din besked M, så deler du den op i blokke, der har en eller anden fikset længde. Lad os bare lige skrive de første to blok i M op. Hver blok bliver så kørt igennem vores krypteringsfunktion for sig. Så i første omgang, lad os bare sige, at vi krypterer dem sådan her. Og så det, vi sender, det er altså den her ciphertekst. Men nu opstår der et problem, fordi hvis nu, at vores besked består af to ens blokke efter hinanden, jamen så vil man også i cipherteksten se, at vi får de to samme ciphertekstblokke ved siden af hinanden. Det ønsker vi ikke, så løsningen på det her, det er, at vi indsætter et lille XOR-modul heroppe på besked 2 og på alle de efterfølgende, således at vi XOR den tidligere ciphertekst på den næste besked, før vi krypterer den. Og man kan sagtens stadigvæk dekryptere den, man skal nemlig bare dekryptere C2 og så XOR med C1, så har du M2. Det her det er bedre, men det er stadigvæk ikke helt godt nok. Det viser sig nemlig, at hvis vi krypterer den samme besked to gange, så vil vi få to fuldstændig identiske ciphertekster. Så vi introducerer også en nonce, et number used once, som vi XOR på den første besked. Og det betyder altså, at når du ændrer noncen, så vil du også ændre alle ciphertekstblokkene, fordi enhver ciphertekstblok påvirker den næste. Og hvis du ændrer enhver bit i en besked, jamen så vil du også påvirke cipherteksten af resten af beskeden. Så det er altså et ret stærkt system, det her. Det her det er den mode of operation, som man kalder for cipherblock chaining. Og det er en populær måde at anvende de her blockciphers på. Andre måder at bruge en blockcipher såsom DES på er det vi kalder for counter mode. Jeg må skrive det. Counter mode. Counter mode går ud på, at vi bare tager en eller anden nonce eller en initialization vector, som det også kaldes i tekniske dokumenter, og så krypterer vi noncen, og vi krypterer noncen plus 1 og noncen plus 2 og så videre. Vi krypterer bare dem, og det giver så en masse ciphertekstblokke, som vi kan bruge som vores nøgle i et one-time pad system. Det vil sige, at vi vælger en eller anden nonce, og så vælger vi vores nøgle k, og så ud fra det her, så kan vi producere en uendelig lang bitstrøm, som vi bruger til at kryptere vores besked med. En lignende mode of operation er output feedback, som minder om counter mode, men hvor vi i stedet for bare at lægge en til vores nonce, så bliver vi bare med gentagent og krypterer den resulterende ciphertekst. Der findes også som alternativ til block ciphers, så findes der stream ciphers, som rent faktisk kan kryptere bit for bit, men i praksis så er de her block ciphers mere anvendt. Symmetrisk kryptografi, altså hvor krypteringsnøglen og dekrypteringsnøglen er den samme, er ikke det eneste, der er i verden. Vi har også asymmetrisk krypto, hvor vi bruger en såkaldt offentlig nøgle, PK, til at kryptere vores besked og få vores ciphertekst. Og så bruger vi en privat nøgle, og en såkaldt secret key, til at dekryptere. Ideen med det her, det er, at enhver, som har den offentlige nøgle, kan sende en krypteret besked, men kun en bestemt modtager kan dekryptere den. Og det er ret smart, fordi så kan vi mindske det samlede antal nøgler, der skal være i omløb. En anden ting, man kan nævne, det er, at som vi også så i den første uopgave i sikkerhedskurset i år, at det her confidentiality er ikke det samme som authenticity.
Så bare fordi at vi modtager en krypteret besked, betyder det ikke nødvendigvis, at beskeden den kommer fra den, som vi tror den gør. Også selvom at den nøgle, den er krypteret med, kun kendes af en person, så kan beskeden godt have været modificeret undervejs. Så man i praksis så bruger man også et andet kryptosystem, som ofte bygger på de samme principper, men hvor vi kan signere en besked med hjælp af en eller anden nøgle, hvilket vil give os et certifikat C, eller en signatur, som så kan verificeres givet både beskeden og signaturen. Læg mærke til, at den her pil, den vender omvendt. Det her, det vil så enten sige, ja, beskeden er autentisk, eller nej, beskeden er ikke autentisk. Og i det asymmetriske tilfælde, der vil det være den hemmelige nøgle, vi bruger til at signere med, og den offentlige nøgle, vi bruger til at verificere med. Hvilket også giver mening i praksis.